Jeps, så er vi der. Første dag, jeg nogensinde har kørt en trail cup i Danmark. Mig og min trofaste Canyon Nerve AL. Det er jo ligesom at komme ud og surf. Altså, der holder varevogn i et væk med grej bag i over det hele simpelthen. Så det er mega cool. Og til modsætning for de her XC-løb, som jeg har kørt, så lige pludselig er der vildt på måde at køre baghjul her. Og de her sko, jeg har, den der klebier, de findes altså kun, hvis det er, at man har flats ud over det. Sådan at de ligner lidt nogle flats, men alligevel klikker de ind og sådan noget. Vi ligger og træner på et spor, som ligger herovre bagved i den skov, der er der. Og de ser ikke ud af ret meget, men jeg skulle hele tiden sige, når man først kommer ind på det, så starter man på en rampe, og så går det ellers nedad og nedad og nedad. Og så er der lidt svære sving med nogle off-camper og noget ting, og så er der et par drops, og sådan nogle meget tricky, snoede sådan nogle jordsving, hvor der er sådan en forhjul, meget dem kan gå på tværs. Så det er en fest. Det er en fest. Jeg nåede også lige at ryge en gang på den ene skulder, men det var blødt at lande i, så det var fint. Det er fedt. Mega god stemning. Virkelig, virkelig fed stemning. Så. Sådan ser en typisk trailer ud. Rygsæk. Sådan et lidt mere løst tøj. En god bouncy cykel. 120 plus vandring. Og så bare derudad.